Velkommen til Amager Rundt 2025, og velkommen til Amager Rundts online skippermøde. Det er som sagt obligatorisk, at du ser de her skippermøde, men det er også obligatorisk, at du deltager i et skippermøde enten om fredagen eller om lørdag morgen, da der kan være ændringer, specielt omkring store skibe i Københavns Havn. Igen i år så samarbejder vi med Kajakhotellet, og Party Smoothie sponsorerer igen i år vores pin. Til Kajakhotellet. Jeg vil starte med bare lige at vise jer parkeringen, for den er lige her, og der er masser af parkering, og det er gratis parkering. Og det her det er så tagterrassen, hvor vi forventer, at der bliver lidt liv og glade dage efter løbet. Og hvis man går den her vej ned, så er der butikken, og nede i butikken kan du simpelthen få så mange snacks. Men du kan også få drikkevarer, og du kan selvfølgelig også få alt, du skal bruge til at ro rundt om Amager. Så hvis du har glemt noget, så frygt ej, fordi du kan helt sikkert få det her nede i Kajakhotellet, som er jo en blanding mellem en oase og en bar og en café og en kajakklub og en instruktøruddannelsescenter. Det kan det hele. Og det kan også have os for en dag, så vi skal lige være her sammen med, der er noget undervisning hernede, så der er også en masse andet liv, vi lige skal tage hensyn til, og glade københavnere generelt, som svømmer og bader i det vand, vi skal ro på. Så vis hensyn. Start og mål kommer til at foregå enten her eller her. Men egentlig er vi roet den her vej ud gennem lagunen, og det er faktisk også den vej, vi kommer ind igen og ind i mål. Ruten er rundt om en ø, men lav dine lektier, det er ikke så nemt, som du tror. Vi roer enten med eller mod uret. Vi tager ikke hensyn til trafikken i Københavns Havn, men til vind- og vejrforhold. Hvis det er rigtig dårligt vejr, laver vi alternative ruter, men det er ikke det, vi udgår fra. For alle SUP skal have en redningsvest med. Alle kano- og kajaktyper skal bære en redningsvest. Alle får udleveret den her bib i orange. Og på den så står der sikkerhedsnummeret. Man skal have den her på under hele løbet. Hvis du udgår, behold den på, så det er nemmere at finde dig. Du får et klistermærke, du skal sætte på din højre side af båden. Hvis du er SUP, skal du have leash. Hvis du er surfski, skal du også have leash på. Og så skal du selv primært være forsynet med mad og drikke. Rigtig vigtigt, put noget i din væske, noget salt, noget saft, eller så hvis det kun er vand, så er det ikke altid skide optimalt. De nyeste update er det 49 km rundt om Amager, og der er meget tang i Københavns Havn, så hvis du kan gøre noget i forhold til tang, gør det. Og de generelle regler er, at for at deltage i konkurrencen, skal du hele vejen rundt om Amager. En, der starter klokken 8, kan jo i princippet godt slå en, der starter klokken 10, bare så du ved det, i forhold til første, anden og tredje pladsen. I år er der regler om, at du ikke må hænge på de gule busser ude i Københavns Havn. Så please lad være med det. Og ja, hvis du vil udgå fra land og fra vand, så er det vigtigt, at du hører efter, for der er altså nogle særlige steder, hvor det er rigtig dårligt at udgå fra land og fra vand, og nogle steder, det er rigtig dårligt at udgå fra land og fra vand. Og det er vigtigt, at du har sikkerhedsnummeret med dig et eller andet sted, og at du bruger det, at du ikke ringer til din kone først. Det fungerer sådan, så vi har en sikkerhedsperson, som holder det fulde overblik over alle vores både, alle vores biler. Så ring til det her nummer, så finder vi dem, der kan komme til dig hurtigst. Du må gerne modtage hjælp for alle andre, både der er i Københavns Havn, og alle andre mennesker, du møder. Selvfølgelig må du det. Og vi kommer til at sætte din GPS på. Det er os, der sætter den fast på din redningsvest, og det er også os, der tager dem af. Lad være med at flytte på dem og beholde dem på. Både vest og bib GPS skal afleveres, hvis du udgår fra løbet. Og det der er med vores skrædderholmen, er jo vores obligatoriske stop. Det er halvvejs. Lige meget om man bruger denne her vej eller denne her vej, er det her cirka halvvejs vores sikkerhedsstop. Det er altså en øde ø. Der er ikke toiletforhold, der er ikke rindende vand. Der er det, vi har taget med ud, så der vil være noget vand, der vil være nogle kokostørpe, der vil være nogle boller, der vil være noget juice og noget læskende og en god pause. Vigtigst af alt er det vores sikkerhedsstop, så det er vigtigt, at du finder vores tavle her, hvor du finder det nummer, du har, så tager du det af for at tjekke ind og lægger det ned. Så har du tjekket ind på skrædderholmen.
Det mest sandsynlige er, at vi skulle ro nord om Amager. Det er det, vi gør oftest. Man starter hernede ved Kajakhotellet, så roer vi ud gennem lagunen. Her, det nyeste holdepunkt er, at man skal sigte mod to blå kraner, der skulle stå heroppe et sted. Så skal man komme igennem sejlranden, der vil være gule bøjer, der markerer byggeprojektet. Man holder sig uden for de gule bøjer. Her kan der være et lyskryds. Vi informerer, hvis der er noget, I skal holde øje med. Hvis de blinker rødt, skal I stoppe og vente. Ellers så skal I fortsætte ind gennem kronløbet. Og vi anbefaler, at I holder jer inde til kanten her. Her er der også et militært område med nogle gule bøjer. Igen, hold jer uden for de gule bøjer. Nu er det bare at nyde turen ind gennem dejlig Københavns Havn. Hele vejen ned under broerne. Hold til siden. Lad være med at hænge på de gule både. Og først når vi når herned til, er der en masse forskellige sluser. Og de fleste af dem er lukket, men der er en port, der er åben. Det vil være markeret med et skilt. Og den vil være herovre på den her. Det vil blive jeres venstre side, er der en, der er åben. Når I først er kommet igennem den, skal I videre. Det her vil være sådan nogle buer. Nogle buer vil være markeret med en rød prik, og nogle vil være markeret med en grøn prik. I skal igennem de buer, som har en grøn prik øverst. Når man passerer den grønne prik, så kommer man ud i Kaldebodløbet. Det er rigtig meget lige ud, og det er faktisk her, jeg forventer, der også er en del tang. Meget nem rute. Og stoppet vil være her ved Skrædderholmen. Der er toiletfaciliteter. Det er herovre ved Hvidovre Kajakklub. Det er bare lidt af en omvej. Når man kommer her, så må man holde pause lige så længe eller kort man vil, men ud og tigger uanset hvad, så du bestemmer egentlig selv. Så fortsætter man ud under motorvejsbroen. Så kommer man ud her, og her er det, at der kommer en masse. Her er der fortsat dybt vand, men det er hernede, at alt det lave vand kommer. Så her er det altså individuelt, hvor langt de færreste går ind under. De fleste vil nok tage en stor bue udenom. Og det er også her, det er meget taktisk. Vi rammer herover til Dragør Havn. Der er flere indgange til Dragør Havn. Bare sørg for at komme udenom dem alle sammen. Når vi når her, så behøver man ikke ro ind i bugten. Man skal egentlig bare passere over bugten. Så er der et langt lige stykke her. Og så plejer der at være en lille smule modvind herover til indgangen af lagunen. I forhold til, hvor det er godt at udgå og dårligt at udgå, hele byggeriet fra du starter, hele vejen ud og faktisk ind her til Indre Københavns Havn, er det rigtig dårligt at udgå fra land. Det er dårligt at blive hentet. Så ja, så ved I det. Hvis man skal hentes, er det herovre på Københavns kanaler. Det vil være rigtig fint at finde et sted, hvor man tænker, at en bil kunne komme ind. Ellers så kan man faktisk blive samlet op på hele det her område. Så når vi herover til. Igen, opsamlingen ændrer sig lidt herfra. Her kan man ikke blive samlet op. Alt det her, alt det her, alt det her. Så hvis man skal hentes herover, skal man herover til Hvidovre Havn for at blive hentet i en bil og sat af der. Som sagt, når man når hertil, er det rigtig godt at bestemme sig for, om man vil gennemføre løbet eller ikke vil gennemføre løbet. For man kan som sagt, eller når du skal lige ud, ikke rigtig komme, blive hentet. Prøv at se hele vejen herned. Det her er en cykelsti. Så alt det her område her, og hele vejen ned, herud til noget, der hedder Søvang, kan man muligvis blive hentet. Der er også meget lavt. Men ellers så vil det først være herovre ved Dragør. Det egentlig er rigtig godt at blive hentet i mål. Og når man er i Dragør, så kan man lige så godt tage den sidste snip ind til Kajakhotellet igen. Det kan ske, at vi roer syd om Amager, og så er det jo så, at vi igen starter ved Kajakhotellet, roer ud af lagunen og satser hernede på det lige stykke. Så kommer man ned til Dragør, og så er det så det hårde starter her. Man kan se meget tydeligt på vandet, om det er lavt eller dybt. Jeg vil egentlig bare kigge ned på sandbunkerne. Så kommer vi ud her, og de fleste vil jo nok helt automatisk komme utrolig langt ud. Her kan der være noget kitesurf, og her så kan der være nogle fiskenet med nogle poles, der ligesom står. Og sørg for, at jeg vil altid ro uden måske om fiskenettet, eller helt langt inde ved fiskenettet. Herover er det dybt igen. I kommer til at skulle se Ørsted herover.
Men det er jo vigtigt, at I fortsætter rundt om hjørnet, indtil I kan se broen Ørsted vil blive placeret herover med nogle vindmøller på. Nu vil pausestoppet være på den her side af øen, hvor I jo holder så lang eller kort pause, som I har brug for. Hvis man har brug for toiletfaciliteter, så kan man ro herover i Hvidovre Lystbådehavn. Ellers så tager man egentlig bare ud, fortsætter under motorvejsbroen og ind gennem løbet. Det her, jeg forventer, der kan være ret meget tang. Så under den første bro her, der kommer der nogle buede broer. Nogle har en rød prik ovenover sig, og nogle har en grøn prik, og I skal igennem dem med den grønne prik. Så kommer der sluserne her, som jo for meste er lukket, men der er en herovre i højre side, forventer jeg, hvor der er et skilt over og nogle pile, som indikerer meget tydeligt, at det er altså den vej, at I skal ind. Når man er igennem den, kommer man jo ind i smukke København, og så er det jo bare at nyde, gerne ro langs kanten, hele vejen op under de smukke broer. Og så er det faktisk først, når man kommer helt herop, forbi det store operahus, at der vil være nogle andre gule bøjer, som markerer, at der er nogle militærfartøjer uden om de gule bøjer. Og så skal man allerede udenom her, ud til vores udgang af kronløbet. Det vil være markeret. Der er nok et trafiklys, vi forventer er slukket. Der er også det her, de store skibe lige nu passerer, og det er også her, du skal passere. Så snig dig over i siden og hold dig tæt inde, også her ved de gule bøjer, som markerer, hvor byggeriet er i gang. Hele vejen rundt, når du når herned til, så er det, man kan begynde at sigte mod noget grønt, som er strandparken, og du skal ind den samme vej gennem lagunen og ind i mål.